God aften alle sammen. Der var lyd på. God aften. Og velkommen til skolefest for de store, som vi var her i dag. Det er vi spændte på, om I er gode, lige så gode til at danse, som dem, der var her i går. Men det satser jeg det på, ja. Jeg har taget glimmertrøje på, fordi jeg håber, der er nogle af drengene, der kommer og byder mig op lidt senere, så vi lige kan danse lidt. Nå, det kan godt, at der sidder nogle i banen, der godt vil danse bagefter. Det lyder rigtig godt. Det må vi jo se, om der er. Men i hvert fald så håber jeg, at I er friske på en rigtig god aften, hvor vi jo skal starte med et fantastisk skuespil. Jeg har været bekymret længe over det her skuespil, fordi det hedder jo mordet på skoleinspektøren. Og det er jo ikke så godt, når man er skoleinspektør. Så jeg håber, at jeg overlever aftenen, og at vi kommer til at nyde vores 5. klasser, som har været mega seje og dygtige i lang tid, og har øvet sig rigtig, rigtig meget. I dag der er den helt store forskel fra i går jo, at der sidder forældre til eleverne herude i salen. Og I skal glæde jer ekstra meget og huske at rose alle børn bagefter, fordi alle har jo en lige vigtig rolle sådan en aften for, at sådan et skuespil kan blive en realitet. Der er en lille vigtig ting, det kunne jeg se er nødvendigt at sige. Der sidder rigtig mange store elever heroppe foran med mobiltelefoner. Så vil I være søde og slukke jeres mobiltelefoner. Hvis ikke I slukker dem, så skal man skrue helt ned på lyset, så den får lydløs og putte den i lommen. Fordi når man har øvet så meget lang tid på et skuespil, så har man ikke brug for at blive forstyrret alt for meget. Og derfor skal mobiltelefonerne blive i lommen. Det håber jeg, I vil respektere, så de kan klare sig igennem stykket, uden at blive alt for nervøse. Man kan jo godt glemme, hvad man skal sige, eller hvor man skal stå, eller hvordan man skal danse, hvis man bliver lidt forvirret. Så nu håber jeg bare, at I er klar på en fantastisk aften, hvor vi både skal hygge os og danse og spise kage og slik og alt muligt andet. Er I klar til det? Ej, det lyder da lidt tvivlsomt. Er I klar til fest? Ja, det var dejligt. Jamen, så synes jeg, at vi skal give ordet til 5. klasse, som jeg ved er klar. Rigtig god fornøjelse. Velkommen alle sammen, det er dejligt at komme. Det føles mega nederen, når salen den er tom. Historien vi skal spille, den er temmelig skør. Den handler om en mor på en skoleinspektør. En skoleinspektør? Ja. Er det en, vi kender? Tja. Er det en mand? Nej. Er det en kone? Ja. Er det? Nå, så sådan ser det altså ud her på Hanningholmskolen. Jo, i hvert fald til gangen. Nej, han forstår næsten ikke noget. Hvad tror du, vi skal lave? Det ved jeg ikke. Halløj, der har vi da ikke set før. Er du den nye pige i vores klasse? Det kommer da an på, hvilken klasse I går i. 5. Q. Går I i Q? Ja, i Q. Ja, vi er nemlig de smarte. Pral er altså smart. Nå, hej. Jeg er Gabe, og jeg har åbenbart vundet retten til at gå i klasse med jer. Ja, jeg hedder Maria, og det her Magnus. Men alle kalder os bare M1 og M2. Hej. Prøv at se, hvad der kommer på. Det er den nye pige i vores klasse. Hej, jeg er Nana Clara, og de her mennesker er resten af min klasse. Hej. Ej, hvad er det, du skal gå her? Fedt mand, så skal vi sikkert ikke lave noget i dag. Tror jeg, vi kan skyde Randi. Randi. Randi hvem? Randi Kop, hun er idrætslærer. Og noget for sig selv, og det finder vi nok ud af. Godmorgen, unge dame. Er det den nye elev fra Christiansen? Ja, jeg er Gabe. Jeg vil. Jeg er deres nye matematikoverlærer, herr Skov. Goddag, Skov. Herr Skov.
humørbombe. Alle jeres lærer så festlige. Han er god nok. Bare man husker at være høflig over for ham, og ikke sige godt for os, som hedder til fornavn. Ja, du risikerer at blive sendt på kontor. Jeg blev engang sat til at skrive en matematikovlærer, hvor jeg har skrevet 100 gange. Når han har fødselsdag, deler han altid vandboldshow. Det er Mørk, vores musiklærer. Ja, han ligner lige fra mig ikke nogen humørbombe. Hej, Mørk. Hej Mørk, hvad har du i tasken? Hey baby, that's my new ex. New X. Yeah, my new daddy ex. Hvad er det, han siger? Nå, er han blevet skovhugger? Hold da op, hvor har I nogle underlige lærer med den her skole. Bare vent, det bliver værre endnu. Ja, nu kommer man lidt tulipanknop. Tulipanknop? Ja, hun hed Hansen, men gik så til numerolog. Det var numerolog, hvad de skal sige det. Ja, men hun gik til sådan en sådan en nummersten, der fortæller en, at man skal få et andet navn, hvis man skal leve lykkeligt til sin dages ende. Eller til en andens ende, for den sags skyld. Ja, det er noget, man tænker i papir og kommer bedre til sin ret, når man kalder sig tulipanknop. Ja, og det er ikke fordi, vi har kunnet mærke nogen forskel. Vi kalder en tulle. Dørene derovre, Tulle. Ligesom i går. Og når du kommer ind, skal du bare fortsætte livet, så ender du på lærerværelset. Tak. Det kan være frygtelig svært at være syg nogle gange. Jeg er mindst 10 år foran jer, og om 10 år begynder vi at bygge på min skole. Tak, skæbne. Hvad har vi hende til? Vi har en kunstig tegning. Tegning? Ja, billedkunst. Bare en lille joke. Nu kommer du på. Vores inspektør. Godmorgen, små venner. Godmorgen, Lone. Og hvem har vi så her? Jeg er ny elev her på skolen. Jeg starter nu i 5. Q. Jeg hedder Gabriel. Det er også rigtigt. Den går Agathe Christensen Disser.
Ja, næsten ligesom Agatha Christie. Jeg ved det. Min far er helt vild med hendes bøger. Ja, det er da vældig. Kommer du lige ned til kontor klokken 9? Jeg er der på så de forældre skal underskrive. Ja, gerne. Men hvor ligger kontoret? Jeg må ønske at vise dig bare lige sidst klokken 9. Benny, kan I ikke lige komme her med et par borde? Det er jo meningsfuldt som en klasselokale, og vi har jo hele dagen. Ja, Christian. Hvad har du så tænkt, at du skulle lave? Mig? Lave? Jeg holder øje med, hvad I laver, eller rettere ikke laver, og det er et hårdt arbejde. Ja. Halløj, I der! Kommer vi for sent igen? Nej, vi skulle bare lige Brøndums. Ja, nok om det. Kom hjem med lige vores stol i stedet for. Og det var det. Og vi så lov at hygge. Ja, nu hvor der kommer en ny elev. Ja, vi skal hygge, skal vi. Er nogle hyggelige danske opgaver. Flå på siden. Jamen, Randi, det er en ny elev. Skal du ikke engang spørge hende, hvor hun kommer fra eller sådan noget? Jo, jeg tager godt imod hende. Ro og rolig nu. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Agathe Christensen. Jeg flytter hertil fra Aarhus, så nu skal jeg gå på Hanne-Holmskole, fordi vi flytter op på Fynsgade. Nå, det er vildt. Er der nogen, der kan tage sig af Amalie? Agathe. Ja, også en. Nej, hun hedder ikke Amalie. Hun er Agathe. Selvfølgelig hedder det. Hvad skal det sige? Hvem gør jeg ej? Er der nogen, der kan tage sig af Agathe? Det kan vi alle gøre.
strækning baglov? Jo. Hallo, det er Kølmskolen. Nej, jeg kan ikke lagt an på Agle herfra. Og nej, det er ikke mig, der leverer skolen. Farvel. Nå venner, hvad kan jeg så gøre for jer? Du skal følge en nye pige ned til kontoret. Lone vil det tale med hende. Ny pige, gud hvad skønt, så må vi da lige blive præsenteret for det. Det er mig, der er Gitte, jeg er skolesekretær her på skolen. Hyggeligt at møde dig, Gitte, men nu må vi hellere se at komme ind til Lone Grove. Ja, jeg tror også, at ballen er ved at være strækt igennem. Jeg tjekker lige, om hun er fri. Lone? Lone? Lone, der er nogen, der gerne vil tale med dig. Lone, hvorfor ligger du så stille? Hvorfor flytter du rundt ud af dit hoved? Er nejlagt? Lone, hvorfor har du en økse i hovedet? Lone? Lone? Hjælp! Ja, hun ligger godt nok stille. Ja, og det bliver hun vist ved med et godt stykke tid endnu. Lad os ringe til politiet. Det må I gøre. Min anden balle er ikke helt strakt ud, og jeg sætter sig bare til en krampe, hvis jeg ikke får det gjort. Og det orker jeg ikke. Slet ikke nu, hvor Lone ligger med en økse i hovedet. Nej! Okay, M2, du kan ringe. Jeg kigger mig lige omkring. Det er altså ikke hver dag, man finder en myrdet inspektør på sit kontor, og slet ikke på første skoledag. Skal jeg ikke lige gå med M2? Det er så ret klamt, det her. Jo, men vent lige. Jeg tager lige et billede med min telefon. Ja, men det er nok ikke noget mere end at maskine. Ja, goddag. Det har en på skolen. Jeg vil anmelde et mord. Og nej, jeg har ikke noget gammel skolemaden at gøre. Ja, jeg sagde et mord, og jeg kommer så hurtigt som muligt. Og ja, I ser deres bedste for på sagen. særlig meget liv i. I kommer sgu nok til at anskaffe en ny inspektør. Lone! Betjent orden her. Roligt. Jamen, et lille øjeblik er vi færdige. Og så kan faldrejen tage med, så hun ikke ligger ude mere. Lone! Nå, teknikerne er færdige nu. Faldgræder, I må godt tage med. Men det er nu meget, meget mystisk det her. Ja, meget mystisk. Flink og rar skoleinspektør. Tænker du det samme som jeg? Ja, det gør jeg. Betjent orden, vi må hellere komme i gang med opklaringen. Kan vi få lærerpersonalet herhen? Tror du helt, vi kan udelukke ulykken? Ja, den som har mørdet inspektøren bed sig i hånden. Morderen giver ikke så lidt op. Vi har andre metoder. Ja, statistik. Lad mig se. I 96% af alle mord på skoleledere er det inspektørens nærmeste familie, der er morderen. I resten af tilfældene er det pedellerne, skoleredsmændene eller skoleservererne. Alle fra inspektørens nærmeste familie bed sig i hånden. Hænderne op! Haha, der fik vi arresteret på mord hele bunden. Lov ring til stationen og bestille 4 kilo håndjern og en kasse pakkeløg. Og vent nu lidt, her betjent. Vi er jo ikke i familie med hende på den måde, men hun sagde altid, at vi var en stor familie her på skolen. Nå, sådan. Ja, nemlig. Må vi så tage hænderne ned nu? Et øjeblik. Alle dem, der ikke er pedeller, skoleredsmænd
leverandør eller tandlæger til begge hænder ned. Pedeller, skolemålsleverandør eller tandlæger til kun den ene hånd ned. Dette sagde jeg nærmest umuligt at løse Ja, som jeg ser det, kunne jeg fat i alle skoletandlærerne nu. Vent nu lige lidt. Bare fordi man er skoletandlæge, er man ikke automatisk en morder. Nej, de eneste skoletandlæger er skyldige at dele legetøj til små børn af dårlig kvalitet. Nej. Det gælder her, er vist at finde ud af, hvem der havde et alibi på det tidspunkt, hvor nogle blev myrdet. Ja, det vil altså sige så lang tid, som det tog Gitte at strække rigtigt ud. Ja, det tog jo lidt tid, men jeg skulle altså lige nå alle muskelgrupperne. Det er godt nok svært her. De har ikke brug for os mere. Hvad med du? Jeg var en viceinspektør. Jeg håber, at okay, folk går tilbage til deres arbejde. Ja, naturligvis. Livet går jo videre, altså undtagen instruktøren. Nu når det har ringet, går alle til timer og fortsætter dagen så normalt som muligt og prøver at få klassen 7 for julen. Ja, vi er helt ok. Jo, så er det almindelig skoledag alligevel. Ja, og det skal vi glæde os til. Og jeg tror måske, jeg ved, hvordan vi kan finde ud af, hvem forbryderne er. Stærkt. For de to knolde til betjente skal man ikke regne for meget med. Men hvad tænker du på? Stærkt. Jeg skal til team. Nu skal vi fange en morder. Hvad skal vi? Ja, hvad tror du? I skal lave en scene. 5 timer her skov lige om lidt, og her skal jo se ordentligt korrekt ud. Hov, Ida! Ja, og nu er jeg rundt igen. Men du så åbenbart heller ikke bruge sin telefon i tysktimerne. Tysk? Ja, byt. Kom og hjælp med din bror, i stedet. Nå, men drengene gør det. Er der sikkert nogle skolemand, der skal sætte sin taske på ny? Danmark er 96% af alle mord opklaret. Et år var der 200 mord. Hvor mange af disse blev opklaret? 192 af skov. Ja, det er korrekt svar, Eriksen. Hvor mange før omtalte mord forblev så uopklaret? Ja, Eriksen. 8 har skov. Ja, det er korrekt svar, Eriksen. Jeg har de spørgsmål, Henriksen. Hvem kom så i fængsel for de sidste 8 mord? Det var der selv ikke nogen, der gjorde, Henriksen. Kongeriget Danmark er en retsstat. Her kan man ikke straffe for noget, man ikke har lavet. Godt, jeg har nemlig ikke lavet en matematikaflevering. Henriksen, de vil have et stille på lærerværelset kl. 14.15 punktligt, hvor de vil diskutere konsekvenser af deres udladelse. Hvem vil så være vælge at indsætte matematikgangen for denne uge? Ja, Jensen og Jensen. Vi skal videre opgave 14, side 58.
aftale svarer vi til skjorter til 21 kroner stykket. Roland og Kelly ønsker at indkøbe 2 skjorter til henholdsvis deres far og deres onkel. De betaler på 5 kronesedler. Hvor mange? Benny! Ja, Christian. Det kommer nu. Hvad skal jeg nu? Lad mig se side 6, side 6. Her skal der være gymnastiksal. Det må vi da klare hurtigt. Se at falde på at stå i en fart. Ja, Christian. Hej! Har I været lille? Ja, men så har jeg åbenbart heller ikke brug. Ja, skolemad var ikke kommet i dag. Det er kun overbygningen, der var så lille. Kom her og hjælp lige på at stå i stedet for.
fra den lyse side. Ja, hvorfor kan du ikke bare indrømme, at du er vild med os? Jo, det har jeg tjekket, så vi kan roligt gå til stormødet nu og høre, hvad de to polititosser nu har fundet på. Ja, vi kan nok roligt forvente det værste. Det var helt utroligt klokkeri i dag, Christian. Og så også på det her tidspunkt, hvor vi kan få det her til. Ej, hold op med det brød væk. Man skal tro, hvad det er. Hej derovre. Kan I lige give en hej? Men vi skal til stormøde. Nå, er der stormøde? Men så kan vi så godt holde en pause. Ja, det skete, mens Gitte overholdt til toilettet, så ingen har set, hvem der blev på kontoret, mens de var ude og alene. Strække ud herover. Det er vigtigt at huske at strække ordentligt ud, så man kan klare løbeturen til Varde i aften. Det er godt, Gitte, men nu har vi en forbrydelse, vi skal opklare. Vi har jo haft vores teknikere til at undersøge mordstedet, så måske vil de her smidt forklare lidt om, hvad de har fundet ud af. Hvor er det dejligt at høre folk som de her lov, som selv taler folk korrekt med de. Der skulle være flere af deres slags. Tak, Hansgaard. Nu gør jeg ordet til hr. Schmidt. Tak. Jeg er ude fra kriminaltekniske undersøgelser, kan jeg fastslå følgende. Inspektør Lone Krog er afgået ved døden kl. ca. 8:51 i formiddags. Dødsårsagen er et hug med en økse, som har ramt hende i højre side af hovedet. Kan du sige noget om, hvordan det er sket? Ja, gerningspersonerne kom ind på kontoret og har stået over for Lone og slået hende forfra. Hun døde på stedet, da øksen ramte det i øvrigt næsten tomme hoved. Jeg vælger, at vores politimæssige efterforskning viser, at morderen har været på kontoret i dette tidsrum, hvor Gitte var på toilettet. Han er godt nok kvik, hva'? Smith, kan I sige noget om ekstra? Ja. Der taler om en type, som kan købes ved enhver økseforretning. Skaftet af træ og hovedet af jern. Ja, aha. Altså tungt metal på engelsk heavy metal. Smith, hvilken farve havde øksehovedet? Det var malet sort. Aha, sort? Ja, sort. Er der en elev, der hedder Eriksen her? Ja, det er mig. Havde han mørk på med i skole i dag? Ja, det er den, han har der. Men vi så ikke, hvad der var i. Nej, nemlig. Ja, sagde han, hvad der var i kufferten? Ja, han sagde, det var et nye dødsøkse. Smith ville have prøvet sig ihjel med en dødsøkse. Ja, det er der vist ingen tvivl om. Aha. Heavy metal, sort dødelig økse og en mystisk kuffert. Alt peger på én person. Han mørkt, dem der er morderen. Vi har gjort det igen, Lov. Vi har endnu en gang fået morderen, og denne gang den rigtige. Ja, han mørk. Og vi se, hvad de har i deres kuffert. Det er okay.
Nej, heavy metal musikere kalder ofte deres guitar for økser. Det beviser jo ingenting. Nej, det er nemlig ikke mørkt, der er rotter. Nej, og du ved godt, hvem det er. Ja, lad os prøve at spørge de 3 mistænkte igen. Hvem af jer har ikke begået mord? Herr Skov, de har som den eneste ret venstre hånd op. Bruger de altid venstre hånd? Ja, det er korrekt. Jeg er venstre hånd. Som Smith sagde, sad øksen i højre side af hovedet, og morderen stod foran Lone Krog. Så det kan sådan set kun Hvad en menneskehånd så har gjort. Herr Skov, hvorfor har de slået Lone Krog ihjel? Inspektør Krog talte aldrig pænt og havde et grimt sprog, og Kigger sagde du til alle de mennesker, hun ikke kendte ordentligt. På det sidste var hun også begyndt at sige du til mig, selvom jeg har kendt hende i 9 år. Det er utilstedeligt, og jeg måtte gøre noget. Altså slå hende ihjel? Nej, det var en fejl. Jeg ville bare ramme den del af hjernen, hvor tændesiden sidder. Jeg kunne jo ikke vide, om hun havde sådan en lille hjerne. Herr Skov, klokken er mange krigsfra. For I er så dygtige, I kan finde sådan en morderbørn. Ja, vi burde faktisk fejre det. Ja, vi burde holde en fest. Ja, en skolefest. Hvad så? Er I med på en fest? Er I? Ja! Så lad os holde en fest. Ja, lad os lige spille en sang. Nå, jamen altså, tusind tak. Nu er jeg blevet slået godt og grundigt ihjel et par dage i træk. Og jeg synes også, at jeg har været en lille smule hårdere ved mig, faktisk. Så heldigvis har jeg hørt, hvem det er, der har fået idéen til det der med det tomme hoved. Så det må jeg jo lige huske en gang, når jeg skal have en mus-samtale her næste gang med mine medarbejdere. Men tusind tak. Det var fantastisk. I kan godt være stolte af jer selv. Jeg ved godt, jeg sagde det i går, men man kan godt tåle at høre det 2 gange, at man er rigtig dygtig, og man har gjort det rigtig flot. Og det er ligegyldigt, om man står her bag ved mig, om man står her bag ved mig, eller man spiller musik, eller man laver lyd, eller man står over i døren og siger velkommen, så er det rigtig vigtigt at have en rolle i sådan et skuespil. Så det er bare fantastisk, at I har fået det op at stå. Skal vi ikke spørge, om jeres forældre er stolte af jer? Er I det?
være stolte af de her børn, der står her. Jeg har lige et spørgsmål, og det er til det der med det der skolemad. Altså, det bliver jo nævnt et par gange, det der med den der skolemadsleverandør. Er det fordi, I oplever nogle gange, at vi har lidt problemer med det? Ja. Men altså, så håber jeg faktisk, at I bliver glade, når jeg fortæller jer, at efter nytår, når vi kommer tilbage efter juleferien, så får vi en ny skolemadsleverandør. Og så håber vi, at den bliver leveret til tiden, og den kommer hver dag. Så det håber vi, det bliver rigtig godt. Nå, det er jo også sådan, at når man skal lave sådan et skuespil, så har man brug for nogle dygtige voksne. Og jeres forældre og alle de andre, der sidder dernede, jeg tror faktisk gerne, de vil se, hvad der er for nogle dygtige voksne, der har hjulpet jer med at lave det her skuespil. Så skal vi ikke få dem frem her foran mig. Og det er Trine, og det er Lene, og Mia, og Rasmus, og Torben, og Kurt. Det her, det er nogle meget dygtige voksne, og de har brugt virkelig meget krudt på at få det her skuespil op at stå, sådan at vi kunne få det her færdige stykke at se. Så også en stor tak til jer. Jeg ved, det er en stor opgave, og Lene, jeg ved godt, du synes, det er sjovt, jeg er der på. Ja, det er en stor opgave at få sådan et skuespil op at stå, og det er rigtig flot, det I har præsteret. Så tusind tak for det arbejde. Og så håber jeg, at der ellers er nogen, der er klar til at holde en fest nu. Er vi det? Det var godt. Så er der lige en vigtig ting, jeg skal huske at sige. Og det handler om de røde stole. Allerbagerst, der sidder I på nogle røde stole. Okay, de der er jer, der sidder på forreste række. I skal lige være stille nu. De voksne, der sidder på nogle røde stole, kunne I være behjælpelige med at tage dem med ned til de borde, hvor der mangler røde stole? Du må ikke pille med de grå, for så bliver Benny og Christian mega sure, og det gider vi ikke. De røde må vi tage, og der er ikke nogen bordkort på bordene i år. Det plejer vi ellers at have. Det har vi ikke i år, så jeg håber, I finder et godt sted at sidde, og I tager dem under armen, som ikke lige har et godt sted at sidde, så vi får alle til at sidde rigtig godt. Og så håber jeg bare, at vi får en rigtig god fest. Så tusind tak igen, og